se, at vi kan sætte et bold igen her, og så lige lægge derpå. Hvis det virker, så er det fint. Hvis ikke det virker, så har vi to ruder inden at stave den her om af, og der er til hver, eller stave det hele af. Imellem her, som vi kan spænde på. Så skal det bare sådan set spændes sammen, når det er. Godt. Super. Og kan du også snippe den der også? Ja. Vi har taget den en gang til. Ja, ja. Jeg synes, jeg snorker lidt igen. Ja. Ja. Så.